Jan Peter Larsen, hvordan var din forvandling fra menneske til fugl? Jamen, smart idé. Klog mand har fundet på det. Altså, det er jo magisk. Det har jeg sgu for mange fordele ud af. Det der magiske, du nævner, kan du uddybe det? Ja, men altså, det har jo været en drøm for mig, siden jeg var en dreng, og være en fugl. Jeg har jo kigget på fugle som vi siger. Og derfor så er det jo en magisk oplevelse, at endelig er jeg en fugl. Jamen, du er jo blevet beskyldt af mange for at krænke menneskerettigheder. Du skal jo blandt andet bene af folk og forvandler folk om til fugle. Hvad siger du til det? Altså, jeg har da forståelse for den, men altså, mennesker, de har vel ret over deres egen krop og deres eget liv, så jeg synes da ikke, at medierne de skal bestemme, om det er rigtigt eller forkert. Okay, men lad os skifte emne lidt. Du har haft en stor succes i Indien. Kan du måske snakke lidt om det? Ja, jamen altså, til at starte med, så var det jo sådan set ikke meningen, men statsministeren var en rigtig røvhul, så hans stedighed, det forårsagede, at hele væksten blev rykket til Indien. Okay, men kan du snakke lidt mere om, hvad der sådan er sket i selve Indien? Ja. Altså med jeres virksomhed og Ja. så videre? Ja, det kan jeg godt. Okay, kan du så fortælle nu, altså sådan, hvad der er sket dernede? I Indien? Ja, i Indien. I Indien, ja. Jamen, altså, tallene lyver jo ikke, vel? Fattigdommen, den er jo blevet reduceret med 60%, og BNP'en, den er jo næsten tredoblet, altså. Ja, men det er jo flotte tal. Lad os lige skifte emne lidt igen. På den seneste har du fundet beviser på, at du har ligesom skabt nogle vandskabte fuglemennesker, og de kommer til at leve med de her fysiske og psykiske besværligheder hele deres liv. Altså, hvad siger du til det? Er det bare noget, du er ligeglad med, eller hvad? Vandskabt, hvad kan vi ingen kommentarer? Jeg har ikke hørt om det der før.